من كلاب هي الأوس بابا كم؟ Den her vej? Ja. Det er den her vej, du tager simpelthen? Det er god træning i hvert fald. Ja, men det har været til at gå højere meget. Så hvis du kommer her, så er det topsalen først. Mm. Og så skal du bare gå i den her dør. Her. Der er kun gået 10 dage, og den er kun den her. Og den er lidt af arven. Ush. Der ting. Kom, så min klasse lige dernede. Hvor er klassen hen? Hvad er det? Hvad er det for et fag? Det var, vi har, jeg ved ikke det, vi har Majas madhus. Nå, det var banen her. Mm. Det er synd nok. Ja. Og så kører I tavlen her. Ja.